Med hundredvis af bilmodeller på markedet, så vil det sikkert overraske mange, at det ypperste valg, hvis man går efter den rendyrkede køreglæde, er fra 1400-tallet. Men hvis man søger den totale biloplevelse, så er der ingenting, der overgår Fontanas Mark 1. Det er simpelthen den perfekte SUV, Small Urban Vehicle. Her er der fokuseret på den rene og skære køreglæde. Der er ikke noget overflødigt bras, der er ikke noget praktisk bagage rundt til den ugelige indkøbstur i Bilka. Der er ikke plads til barnesæder eller airbags eller den slags kvindagtige pjat. Her har Fontana designet en bil, der fokuserer fuldstændig rent på kørerens glæde ved at køre. To gear. Forlæns og baglæns. Cirka en 1/12 hestekræfter, tophastighed omkring 4 km i timen. Og så er den til med mere miljøvenlig end nogen anden bil på markedet. Har ikke noget dieselos, har ikke nogen skyer af benzindamp eller noget som helst. Nej, det er fuldstændig miljøneutralt. Så skal man vælge en ny bil, og har man sin egen uspolerede, rendyrkede køreglæde som topprioritet, så er der kun ét fornuftigt valg. Fontana Mark 1. Kig med i næste uge, når vores håndtagne testkører forsøger, hvad intet menneske har bedrevet, og køre på Køge Bugt motorvejen i en Tesla, og rent faktisk overholde fartgrænserne. Nej, spøg til side. Det interessante ved den her bil er, at det faktisk er verdens første bil. Vi befinder os på Middelaldercenteret i Nykøbing Falster, min herlige gamle arbejdsplads, og her har man indrettet en teknologipark, hvor man har opført nogle af de maskiner, der er fundet i manuskripter fra middelalderen, og det her, den er hentet fra et manuskript fra første halvdel af 1400-tallet, designet af en italiener ved navn Giovanni Fontana. Se, i grunden er det en fuldstændig absurd bil. Den kan kun køre lige frem og lige tilbage. Den er tung som et ondt år, fordi førerens egen muskelkræfter driver den fremad, når man hiver i en snor, påvirker tandhjul, der igen påvirker hjulene. Der er ikke plads til noget bagage. Det ville være langt, langt nemmere at gå i virkeligheden. Alligevel så viser bilen her også noget ganske interessant om middelalderen. Den viser nemlig, netop fordi den er så fuldstændig meningsløs, at i middelalderen, der praktiserede man det, vi i dag er så glade for at snakke om, nemlig den frie forskning, men som vi ikke nødvendigvis har særlig travlt med i praksis. I middelalderen, der behøvede en ingeniør eller en opfinder ikke nødvendigvis at give sig af med ting, der umiddelbart kunne omsættes i penge eller kunne sælges, og man kunne tjene en formue på. Man kunne godt beskæftige sig med noget, simpelthen fordi det var interessant. Det var simpelthen spændende. Og derfor så får man sådan noget som det her. Og det sjove ved det er, at selvom den er fra midten af 1400-tallet, så er det stadigvæk den kvintessentielle bil. Bed et hvilket som helst barn om at tegne en bil, og det er den her, de tegner. Så på den måde, så kan man sige, ja ja, middelalderen, de var altså ganske meget på forkant. Så kan vi i øvrigt sige om samme Fontana her, at han var en ganske hitte på som herre. Han er nemlig også manden bag det første kendte eksempel på en Laterna Magica, oven i købet bygget op som et helt slot, som man kunne gå rundt inde i og få noget, der lignede filmoplevelser. Så han er altså også biografkunstens fader. Og han har også eksempler på raketdrevne dyr og drager og hekse osv. Så i virkeligheden så er han også raketpioner. Så kom ikke at sige, at de var langsomme bagud eller dumme i middelalderen. Nej, alt hvad vi laver i dag, det hviler i virkeligheden på middelalderen.